bliver i selskab med Cecilie Bæk. En 13-årig adopteret pige kan blive en bombe under adoptivsystemet. 13-årige Amy blev adopteret af sine danske forældre for 4,5 år siden. Nu går hendes biologiske mor til retten for at få adoptionen ophævet, for Amy har aldrig været glad for sin nye familie i Danmark. Det betyder rigtig meget, at de påvirker mig. Det gør mig rigtig ked af det. Det tager hårdt fat i min hverdag i skole i hvert fald. Velkommen til mandagens nyheder, som starter med en 13-årig pige, der kan blive en bombe under hele adoptivsystemet. For Amy Sten er adopteret til Danmark fra Etiopien, men hun har aldrig været glad for sin adoptivfamilie. Og nu er hendes biologiske mor gået til domstolene for at få ophævet adoptionen her 4,5 år efter, at den fandt sted. Det er første gang, at sådan en retssag bliver ført om et dansk adopteret barn, og hvis Amy Stens mor vinder sagen, så kan det få alvorlige konsekvenser for andre, der adopterer. Amy Sten på biblioteket i Næstved. Der er meget. Her kan hun bladre gennem bunker af avisartikler fra de 4,5 år, hun har boet i Danmark. Jeg tænker, nøj, et liv. Nogle gange tror jeg bare ikke, det er mig selv, altså. Amy Sten kom til Danmark som 9-årig. Måske var hun i virkeligheden 10 eller 11. Da. Sikkert er det, at hun aldrig faldt til hos sine adoptivforældre. Derfor blev hun anbragt hos en plejefamilie. Men da forholdet mellem plejeforældre og adoptivforældre gik skævt, så skete det her. Altså det der, det kan jeg bare tydeligt huske. Altså, det er som om, det kopierer mit hoved. Amy blev fjernet og anbragt på et bosted. Senere fik hun lov til alligevel at flytte tilbage til plejefamilien, men oplevelserne har sat spor. Ja. Ved at jeg ikke kan gå alene, og jeg ikke kan være alene hjemme. Jeg har fået angst for det. I det, jeg føler mig bange og ikke tryg nok. I Etiopien har Amys mor fulgt med på sidelinjen. Hun har afleveret 2 af sine 4 børn til adoption, fordi hun er fattig og smittet med HIV. Hun mener, at både Næstved Kommune og adoptivforældrene, som Amy altså ikke har kontakt til, totalt har fejlet. Derfor går hun i morgen til domstolen her for at få adoptionen erklæret ugyldig i Etiopien. Det betyder meget. Især hvis hun kan have lov til at bestemme over mig, så vil det betyde rigtig meget. Og det er målet for organisationen Against Child Trafficking, der kæmper mod børnehandel og hjælper Amys mor med at føre sagen. Hvis de vinder i Etiopien, er næste skridt at lægge sagen i Danmark. I think there's a good chance in Denmark that it will be one too. Why? Because the Danish law also foresees that if there are irregularities or if the adoption didn't go well, then adoptions can be revoked. Amys adoptivforældre er imod den forestående retssag, men vil ikke kommentere sagen. Heller ikke øverste adoptionsmyndighed Ankestyrelsen vil sige noget. Uanset hvad der sker, så satser Amy på, at hun kan blive hos plejefamilien, og at fremtiden ligger i Danmark. Jeg vil altid blive i Danmark. Det vil jeg. For jeg har venner og skole, og også familie på en måde. Så jeg vil på nogen måde ikke tilbage til Etiopien. Men jeg vil gerne komme ned og besøge min mor. Men jeg tilhører hjemme her i Danmark. Adoptionslovene giver faktisk mulighed for at få annulleret en adoption i sager som Amys, eller i sagen om pigen Masho, der blev kendt i dokumentaren Adoptionens pris. Sådan lyder vurderingen fra en juridisk ekspert. Juridisk er vi lidt i et nyt land med Amy-sagen, fordi jeg tror ikke, vi har haft en tilsvarende sag herhjemme. Så hvis der kommer en klargøring af retspraksis i Amys sag, og måske senere i Mashos sag, jamen, så er det klart, så kan det også få nogle konsekvenser for andre adoptionssager. Iben Høgsberg, du er socialpædagog, du har skrevet bøger om adoption, og så har du selv adopteret 2 børn. Hvad tænker du som adoptivmor om den retssag, der nu skal i gang? Jeg tænker, at det er en rigtig hjerteskærende sag for alle involverede parter, men jeg tænker også, at det er en meget, meget vigtig sag for hele adoptionssystemet, både her i Danmark og i hele verden, fordi at det er et tegn på, at der er noget helt galt.
Ja, jeg ved, at du mener, at den her sag, den i hvert fald bør blive startskuddet på et opgør med adoptioner, som vi kender dem i dag. Hvad er det, du synes, der er galt med systemet? Jeg synes, at tiden er løbet fra de anonyme adoptioner, som vi kender flest af i dag. Jeg synes, at vi i høj grad skal åbne op for adoptionssystemet, så adopterede børn kan komme til at kende til deres oprindelse. Men hvordan kunne det have hjulpet Amy for eksempel i den her sag, hvis hun havde haft en åben adoption, hvor hun havde bevaret kontakten? Man kan sige, at Amy, hun var jo ikke en lille baby, da hun blev adopteret. Hun havde hele sin start, sin oprindelse i Etiopien. Hun har hele hendes erindring der, og det kræver, at man holder det ved live for at udvikle en hel identitet. Lød det altså fra Iben Høgsberg. Tak skal du have. En 7-Eleven-medarbejder fandt en hjemløs død foran